I was tired. There, we're going there. Yes. Gonna bring your jacket? Okay. So, okay, say hi, welcome to my channel. Hey. Hi guys. Hey guys. Welcome back to my channel. Yeah. Okay, you're gonna show us where we're gonna go. But you've been here. But not my hurry. Huh? But not my hurry. I'm gonna go home. No. Okay, but took then her. Okay. Hold fast. Yeah. Where are you going, Jens? Alberton. Today, we are the blue team. Blue. Hi, guys. Welcome to my YouTube channel. Let's go. Let's go to the Alberton. I've never been here. This is my first time. Yen's been here the second time around. Show them all. They say, we serve all of our planet, didn't buy. We are also P+ to handicap. But we're not handicapped, we're gonna go walk. To get there, but I will show you how it gonna looks like. Whoa, have you been there? Yes. Yeah. How it feels to be there? Good. You hold it. Let's go. We are the blue team today. Mom, I see Christina here. Here. It's for real. No. I don't know. See the view. There we go. 1, 2,
going up. I'll show you. They go up to the elevator all the way on the top. So now we're gonna read. All about tonic, new tonic, or sick like a bistroin. Learn rat, cafe, rule. Okay, box of the coffee, the cosa talba. So, what a. So, undgå at smitte sig og bruge dem, hvis du ser handspray. Har du taget den handspray, skat? Nej, det er ovenpå, skat. Og det har det, ja. Okay. Vil du med op, eller hvad? Vil du med op? Nå, det er bare i orden, så må de godt lige at få lånt det. Det er fint. Ja, der er skræk for at komme op, så hjælper det ikke noget. Nej. Når der er nogen, der kommer ned, så tror jeg, at der er toilet nedenunder. Det har det ikke jo, så det er jo deroppe. Og det er oppe i tårnet? Ja, det er så. Det kunne man da godt tro, der var et hernede, ikke? Så. Ja. Du kan se hals. Det er derovre hals. Kan du se hele huset og hals? Er du på sommerferie derude? Nej. Det var et andet land. Nå, det var et andet land. Okay. Hold da op. Du kan se en flyvemaskine. Ja, det er noget sådan ved. Vi er højere en flyvemaskine. Se, kan du se dernede? Ja. Der er et vandfald. Ja. Nu er der mange. Wow. Du kan se helst det lige derovre. Jeps. Det er god, lækker, det er Aalborg og Vejgo. Jeg kan se Janus arbejde. Osre er det. Og tak. Der er håndsprit lige herovre, hvis fingrene ikke er bare betalt over kassen. Jeg har 3 mørk. Kigger vi bare. Kigger vi bare. Ja. Vi får se, hvis vi må spise. Hvem siger? Nej, nu er det ham, du er så god venner med. Åh, politik. Se, du kan se den flot hus. Ja. Det er Justas. Og han er også sådan. Ikke Justas. Ikke Justas. Du kan se hans. Ja, det er Haseris. Vi kan godt sagt. Ja, vi kan gå der. Ja, skal der. Ja, det kunne du gerne. Det er Aalborg. Det er selve Haseris. Hej, no, I just go around first. Australia. That's Australia. Yep. Det er sådan små søde hvide bøster. Jeg synes, det er sådan. Det er sådan noget Sunby Brun. Noget Sunby Bridge. Yes. Så. Where I work before. That's where Madzi does work. She worked there in that Playa Yam. Yeah, that Playa Yam, she at work at. That's my comare, Desa. Maring Desa. And that
In a way. Okay, this is okay, men det var ret nok en gang for ellers at slå fast, for jeg er virkelig ikke klogt på samme sted. Du kan kigge der, hvor vi spiser, så går vi hen et andet sted, mens vi venter, så der ikke er mange. You are sticky. What do we have? Yams. Yeah, we have yams. You're my name. Springvandet! Der kommer den anden! Hvad siger du? De var springvandet! Okay. Der er en, der på kombin! Det er... Hvad er det? Hvordan er det besøgt? Oh, the water! Der har været omkring 300-400 om dagen. Ja. Så det vil jeg sige, at det er rigtig mange. Der er i hvert fald vundet på, når der er mest rum. Ja. Men nu er højsæsonen ved at fade ud, så der er ikke nær så mange gæster. Selfish love, la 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 la. Yeah. I get dizzy. Oh.